det, som du har nu? Ja. Fri tale og... Jeg har ikke fået kigget yderligere på. De ringer jo gerne nogle gange, og så er den færdig med det. Jeg kan godt hisse i dag med hovedet. Mhm. Sidst så fandt hun sgu af, der stoppede den lige foran springer med. Ja, det var det, hun snakkede om. Der havde den lige stoppet en gang, Ja. og så stoppede den sgu igen. Start nummer 13, Michael Christensen, havde